Hej, jeg hedder Berthe. Jeg hedder Frederikke. Og vi kommer fra teatergruppen Klima. Ja, og det her, det er vores kunstnergarderobe. Og her har vi Pippis hest Lillegutten. Og forresten så spiller vi Pippi Langstrømpe, hvis det var. Ja. Det var tvivl. Og vi vil vise jer lidt sådan rundt her, hvor vi er. Og her, der har vi Microport, mor Silas. Lige er ved at få en Microport på, og Rikke er også i gang. Goddag. Og det er dem, vi har på som sådan små mikrofoner, så vi lige kan høre os i hele teateret. Ja. Ja. Lad os gå videre. Så har vi ned i caféen. Og hernede, der er der mulighed for, at man kan købe noget vand og sodavand. Og så har vi nogle frivillige forældre, der står og hjælper her. Men ellers så kører bliver til. Super. Så er der også lidt et hus, man kan lege med, hvis man er pippes hus, der lige står, hvis man keder sig i pausen. Og så har vi også nogle bøger herovre, hvor man kan låne i pausen. Nu vil vi så gå ind i vores teatersal, hvor vi spiller Pippi. Der har vi så Pippis hus. Og heroppe er der teknikken, som er faktisk forholdsvis kompliceret, hvis man lige kigger på det. Altså, det er ikke noget, vi har styr på i hvert fald. Men ja, så er det godt, at vi har nogle gode teknikmennesker til at sidde heroppe under så forestillingen. Det vil vi ikke røre endnu. Nå. Lad os gå ned til Pippis hus. Skuespillerne sidder under forestillingen. Ja, så det er meget fint. Og så har vi sådan nogle små rekvisitter her på scenen. Og der er en radio og noget øl og noget sodavand. Og så herover der har vi sådan en mælkekande og alt muligt. Ja. Og det. Så går vi så ud i garderoben, hvor vi sidder og sminker os og hvor vi klæder om og sådan noget. Det er så her, vi sminker og klæder. Ja, og så har vi så kostymer heromme bagved, så alle vores kostymer er her. De hænger herovre. Og der er så altså Stærke Adolfs vægstang. Ja, og så har vi sådan en lille pause, hvor vi kan lufte os i pausen. Mm. Og det er meget dejligt. Og der har vi så lille herr Nilsson. Ja, der er lige blevet og ja, så er der ellers bare nogen, der er lige i gang her med at lægge noget make-up til forestillingen og alt sådan noget. Så har vi jo Hanne, der er i gang med at lægge make-up. Ja. Det, vi håber, I vil komme og se os. Ja, her i dag. Og det kunne være rigtig hyggeligt, hvis I kom. Ja. Hej hej. Hej hej.